Hej med jer derude. Vi er jo lige ved at have premiere på årets Nykøbing Falster Revue. Det har vi den 9. juni. Vi prøver at hele Nykøbing F Teater sommer simpelthen af revue og sommer. Kom med, vi tager lige en tur rundt her på teateret. Se her, der står Niels Secker, som lige er kommet retur fra Cirkusrevyen. Han har nemlig også lavet scenografi i Cirkusrevyen. Og nu er vi så glade for, at nu er han hernede og er ved at lave vores helt fantastiske scenografi. Se, hernede, herinde, der er jo selve salen, hvor I kan sidde og hygge, når I kommer. Der er temmelig rodet lige nu, fordi der bliver prøvet af alle skuespillerne op på scenen. Og I kan se, hvordan det roder med rekvisitter og forskellige ting, der skal bygges færdigt. Sådan ser det altid ud. Det er, hvad hedder sådan noget, professionel kaos, når det er allerbedst. Lydfolkene er rykket ind og er ved at sætte det hele op og sådan noget. Så jo, der er styr på det. Så går vi herind, fordi herinde, der er simpelthen Henrik Børgesen og alle hans medarbejdere, fordi Henrik er kostume på vores forestilling. Det har han været en del gange efterhånden. Henrik har været en masse år i Cirkusrevyen og har god smag og er super fantastisk. Og se, de holder til herinde. Hele det her selskabslokale, som normalt er på teateret, det er indrettet som systue nu. Og I kan se, der er Christine simpelthen ved at prøve en lille fix ting. Og Henrik står der. Bliver det godt, Henrik? Det tror jeg. Ja, det tror jeg også. Det tror jeg fandme bliver godt. Det er der noget, der vil noget, der rykker i hvert fald. Det tror jeg nok. Hvad siger du til? Ikke? Og se, så sidder Anne der og syr. Og her, nu skal jeg jo ikke afsløre noget, men det kunne være Birthe Kjærs kjole, eller i hvert fald noget, der ligner. Det kunne være, at der kom en, der lignede Birthe Kjær i revyen. Man ved det ikke. Men her, der bliver alle kostymerne syet og forberedt til årets revy. Prøv at høre, vi er lige ved at være der. Vi glæder os til at se jer alle sammen. Skynd jer nu ind og købe billetter på nyk-revy.dk eller på 54 73 2x18. Vi glæder os så meget til at se jer fra den 9. juni til den 20. august. På gensyn i Revy Købing.